som om det hele lige bare pumper rundt. Altså det samme som adrenalin, det kan man bare mærke i hele kroppen. Det er grunden til, at vi kører. Det er på grund af den følelse, der man har, både før og efter man kører ind på banen. Mit navn er Mikkel, og jeg er Danmarks yngste pro-kører. Jeg er 17 år og kører i min BMW 46 Touring med en 6-cylinder turbomotor. Dengang jeg startede med at drømme om, at jeg skulle lave noget med biler, der var jeg 12-13 år. Men jeg har kørt markræs siden jeg var 11 år. Og der fandt jeg jo så bare ud af lidt senere, hvor jeg blev konfirmeret, at nu kunne det ligesom blive virkelighed. Ja, den er en del både faktisk. I konfirmationsgave, der sagde jeg, at hvis jeg ikke fik en bil, så ville jeg køre cross. Fordi jeg vidste, at hvis jeg ikke fik en bil, så havde jeg slet ikke penge til det her. Men så fik jeg jo så bilen, og så lavede vi den til drift. Drifting, det er en lidt speciel motorsport i biler, hvor det handler om, at bagenden den skal skride ud, og så skal man kunne styre bilen, samtidig med, at den er skredet ud, og få den hen til nogle bestemte punkter, man skal ramme, og så skal man have så meget fart på som muligt, og så skal bilen stå så skrå som muligt. Og så sidder der 3 dommere og giver en nogle point, og hvis man kvalificerer sig, så skal man op og køre 2. Den første skal køre efter de punkter, som man gjorde før, og den anden, han skal så følge efter den bil så godt som muligt. Eller jeg vil ikke sige, at man kører godt drift, hvis man har masser af røg og så videre i bilen, men det giver i hvert fald noget show, og nogle events er jo decideret kun show, hvor det ikke handler om noget andet. En god drifter, han ved præcis, hvor hans bil ligger, og han lægger den ud til væggen, hvis der er en væg, og han lægger den på de striber, der er på vejen, hvis det er dem, han skal ramme. Og så har han masser af fart og vinkel på samtidig. Jeg skal vide. Nej, jeg tror, det var også bare at snakke lidt og roligt sådan. I er vant til at larme bagved, så kan jeg ikke. Anyway, solbriller, run the wall. De står lige hernede i hjørnet. Det siger svært ved at se. Det er så fint. Det er fancy. Altså for det meste, når vi skal til at køre og holder i kø, så går vi altid ud af bilerne, og så står vi og snakker sammen, alle os, der skal konkurrere. Vi snakker jo alle sammen godt sammen, så vi står egentlig bare og snakker, og det hjælper lidt på, at man ikke bliver nervøs og sådan noget. Men hvis det er, at man bare sidder i bilen og skal vende det, og der sker et eller andet ude på banen, så kan man godt blive lidt nervøs. Men der kører jo den her sindssyge adrenalin ind i kroppen, så man sidder samtidig bare og smiler og glæder sig til at komme ud på banen. Ja, meget. Jeg lavede mit bedste run i første kval. Nu må jeg bare håbe, det bliver top 16. Ja, du må godt hjælpe med den motorhjelm der. Okay. Holder du den lige i den anden side, Kaja? Hvis du gider holde den her i toppen, yep. Så er du klar til at tage imod, når vi løfter den op.
Hvad laver I? Jeg er svært at skrue batteri i, skal tænke på. Okay, super. Altså mine jævnaldrende venner går selvfølgelig, altså dem jeg snakker med, de går også op i drifting og så videre, men kører mest scooter og sådan noget, fordi de ikke har kørekort endnu. Dem er jeg lige så meget sammen med, som jeg var før jeg begyndte at køre drifting. Der går snakken bare for det meste lidt på noget andet end så meget drift. Lidt til en endnu true, men... Bare fordi man siger det én gang. Vi snakker bare om det hele, bil og scooter og hvad vi nu går op i den alder her. Jeg tror lige, vi rykker en tand derovre. Nej, oppe i toppen der. Det er ikke kun motor. Jeg tror, alle 17-årige knejder, de snakker om damer og alt muligt i den stil. Det gider vi ikke. Emneskift, mand. Lad os snakke om bilen i stedet for. Nej, vi har ikke tid til at lave damer nu, jo. Jo, vi kan godt lave damer i weekenderne, men så der er ikke noget fast. Prøv at se, Patrick, han fik fast kæreste på. Hvor er han nu, ikke? Han står bare... Han er ikke med at køre med. Har du været pille eller sat på? Jeg på det. Okay. Jeg må lige have den her ud. Hvad er planen egentlig for i år? Jo, det er bare at køre serien færdig. NDS eller hvad? Ja, NDS. Hvad med fremtid? Har du planer, eller er det bare sådan? Sindssygt gerne køre Europamesterskab en gang. Okay. Men det er kun, hvis der er sponsor til det. Okay. Jeg regner med den kommende James Dean. Men han viser det jo også hver gang. Jo. Altså, han viser han udvikler sig jo hver gang. Det sker noget nyt hver gang. Ja. Også selvom man måske ikke har den vildeste bil, Ja. så kører man stadigvæk med de store drenge. Så. Ja. Det er jo et eller andet sted også det vigtigste. Den fedeste oplevelse dengang, vi kørte i Tyskland, fordi jeg bare kørte mod en. Man har bare siddet og følge ham et par uger før derhjemme på tv, ikke? Hvor man bare har siddet. Fuck, det er vildt det der, det vil jeg bare gerne køre en gang. Og så lige pludselig så kommer man op til et event, hvor man ikke rigtig vidste, at han var der, og så står man bare fed. Og så ender man i konkurrence med ham. Det bliver også selvom jeg ikke vandt, men jeg klarede det så godt. Det var så fedt. Jeg rystede så meget, at jeg ikke kunne køre bilen ind. Og så fik jeg Jakob til at køre bilen ind, for det kunne jeg bare ikke. Jeg var helt oppe at køre. Det var mega fedt. Og bare køre frem i år, så. Det håber vi. Vi prøver i hvert fald igen. Det skal eller man skal prøve nogle grænser af. Altså, man er jo ung og dum. Ja. Altså, man lærer jo med tiden. Og Patrick, han kender det garanteret præcis det samme, selvom det er nogle år siden. Helt sikkert. Men man bliver klogere. Det gør vi nok også, men det er vigtigt endnu. Jeg har et meget stærkt bånd med mine kammerater. Vi har mange venner fra de forskellige bands. Og bygget et også godt venskab med nogle af dem, og snakker meget med nogen, som man ikke snakkede med før, at man kom ud til de events. Det, der er specielt ved det venskab, vi har med dem, som vi har lært at kende igennem drifting, det er nok det her med, at vi alle sammen måske ikke har passet så meget ind i nogle andre sport, som måske heller ikke har været dem, som har gået særlig meget op i skolen og så videre, men så har vi ligesom fundet det her sted, hvor vi alle sammen kan passe ind, og alle sammen bliver taget godt imod. Selvom at ingen ved, hvem man var, før man startede, og selvom man ikke kan køre bil, så er alle sammen klar til at hjælpe en, hvis der går noget galt.
Ved du hvad, bolden til bagtøjet, den sidder med? Hvad skal du bruge op til fronten? 17. Min far, han er altid med. Ja, uden ham, så har jeg overhovedet ikke haft noget af det her. Det skal godt nok være tynde, de her møtrækker på dem her. Jeg tror, det er godt, vi ikke kørte videre med den i hvert fald. Se. Ja, han knækker snart. Men det er en anden slags end anden. Ja. Og så har vi jo bare et mega tæt bånd, som jeg ikke tror, vi havde haft, hvis jeg ikke havde kørt motorsport, eller jeg dyrket nogle andre former for hobby, hvor man bliver nødt til at bruge hver dag, når man er fri, sammen ude i en kold garage og skal stå og skrue. Ja. Per påbanken ned med den. Min far, han er ikke sådan en, der lige hopper frem og siger, hvad så? Skal vi så drikke nogle øl? Eller, han kommer bare med, ikke? Men hvis man så lærer ham at kende, så er han en mega rar ven, fordi han er så hjælpsom med alting. Hvis der er nogen, som har brug for en hånd ude på banen, så er han der 100%. Ja. Du ikke. Min far, han har kørt drag racing i også en BMW. Hvad? Han byggede den i en vinter, og så kørte han i den i et år. Og så fik jeg jo så min bil i konfirmationsgave. Dengang den blev til en driftbil, der havde han jo ikke mulighed for at have 2 biler uden nummerplader og var meget tunet. Så derfor blev han nødt til at sælge hans. Grunden til, at han gør det er også, fordi at han bliver også glad, når han ser mig køre et godt løb. Og han bliver også glad, når vi har haft en weekend uden de store problemer med bilen, og jeg måske har placeret mig rimelig godt. Så tror jeg, han har den samme følelse, som hvis han var kørt hjem med hans egen bil, og han havde gjort det godt. Så jeg tror faktisk, vi er lige glade, både mig og ham, når vi tager hjem efter en weekend. Der kan I også købe køreture. Inden et løb står vi altid sammen og lige snakker sammen. For det meste så kan han godt lide at stå. Når jeg kommer ud af banen, sådan lige for at snakke, og hvis den anden kører bag mig har kørt mega godt, så siger han lige, at jeg skal give den gas. Og hvis det bare jeg skal bare køre sikkert, så siger han det. Og så vi snakker altid sammen, både før og efter løb. Det er som om det hele bare pumper rundt. Så ser det ud som om, at den virksomhed ligesom... Og vinderne er også selvfølgelig så Erik B. Altså, hvis det går rigtig dårligt, så er det nok mig, der tager det hårdest, fordi jeg ved, når man har lavet en fejl, så ved man jo præcis, hvad man skulle have gjort i stedet for. Og så står jeg og tænker, hvorfor gjorde jeg ikke bare det? Selvfølgelig så tager vi det bare med et smil, fordi det hjælper ikke noget at bare blive sur. Så kommer man heller ikke videre med det. Og så er det bare ud at give gas igen. Drifting har helt klart lært mig, det er vigtigt at hjælpe folk og stå lidt mere sammen, end hvad man normalt gør ude i samfundet. Jeg har bare fundet ud af, at hvis man står sammen om tingene og hjælper hinanden, så bliver alle meget gladere af det. Og på den måde, vi står sammen i drifting, og har det bånd her. Hvis alle folk havde det inden for fodbold og
så videre, så tror jeg, folk vil være en del gladere.